der sker ikke noget. There's nothing back. Oh my god. Så åbner vi den. Det kan man fandme ikke. Jeg tror sgu, den er tom. Så kommer den ikke mig i vejen. Jamen. Det var sgu det er smukt, mand. Han er sgu sjov. Det er smukt, mand. Altså, det er sjovt, når det gør. Så er vi tilbage igen, og den er allerede i gang. Boom! Der ligger den. Woo! Det var Banja! Woo! Lidt på kameraet! Woo! Se, der kom lidt på kameraet. Boom! Og der gik au. Du og jeg knipper mig. Verdens bedste sanger skulle det være. Yes, shake it. Shake it and put it in the Shake it. Den sidste. Den sidste. Jeg gør. Nej. Se her, du går sådan her. Ja. Jeg skal jo optage, så jeg må ikke... Okay, så ser jeg her. Han rammer den ikke. Så har vi igen. Han rammer den stadig ikke. Kom nu!